Hallo alle sammen, og velkommen til herinde på Friheden. Og altså, freewillsfriheden, ikke? Og grund til, at vi er herinde i dag, det er simpelthen fordi, at der er ikke rigtig nogen mennesker på prison, og så er det lidt svært at spille lidt vagt. Så i dag vil jeg bare vise jer, hvad jeg egentlig har herinde, og hvad rank jeg er i og sådan noget. Og så viser jeg ting frem, og så tror jeg, at vi skal over og købe en bil eller en knald eller et eller andet, fordi jeg har 3 millioner, så jeg tænkte, vi skal bruge nogle penge. Jeg har en familie, jeg har ikke gået så meget op i det, fordi jeg sådan har været ene om det. Der er ikke nogen, der har givet os og interesseret sig for det, så jeg tror bare, at vi tager det stille og roligt. Men jeg bor simpelthen i de her lejligheder, der hedder diamantlejligheder. Og diamantlejligheden, de er det dyreste, du kan få som eneboer, mener jeg det er. Og de koster 21.500 om dagen. Og det er alligevel en god chat penge. Men I kan se, alt det her, det er mine borgerpoletter, så dem tror jeg, vi lige gemmer på os engang. Og I kan se herop, at jeg har en masse løsladspoletter, og det er fordi, der er et fejl i systemet, så får jeg dem bare hver gang, jeg tager mine kits. Men vi kan lige så godt tage noget Iron Pickaxe med, fordi det er meget rart, og jeg har også en masse mad her. I kan se, jeg har også en masse guld. Det tænker jeg, at vi også kan få solgt i dag. Vi skal ned i market, og så har jeg forfaldet en masse tokens, min smaragder og min, altså jeg har en masse ting herinde, så det er et perfekt sted for en betjent at komme ind. Men jeg tænker også, at vi skal have noget gear på i dag, og det gear jeg tænker på, det skal selvfølgelig have lidt rustik farve. Så det bliver sådan her. Og ser jeg ikke bare lækker ud? Sådan lige rammer en god farve her. Men jeg fik... Nej, jeg fik ikke taget nogen bukser på. Det var sådan lidt uheldigt. Hvor blev det henne? Bukser... Der. Og så blev det ikke bedre. Men lad os starte med at hoppe til vores fine, fine by. Hovedkvarter. Så er vi ankommet til Rådhuset. Jeg skal lige sige noget andet, men vi er lige ankommet, og jeg tænker, at vi lige kan kigge, om vi kan tage vores kit. Og vi har jo nemlig alle kits, man kan få herinde. Hvis vi kigger en gang, det kan vi simpelthen. Vi kan tage noget kit OP og kit Konge, kan jeg se her. Og jeg tror et eller andet sted, så tager vi den her dispenser en gang, og så smider vi maden, og... maden ud. Det tror jeg, det er det vigtigste til at starte med. Så se, har vi noget overskydende? Hvis man lige maden ud igen. Og så kan I se her. Her. Og det lykkedes os faktisk at få det hele på os. Hvilket er super nice. I kan se, nu har vi en masse poletter. Og jeg tænker, at vi tager over til casino først. Fordi det tænker jeg, det er nok det smarteste, når vi har så mange ting. Eller vi kan faktisk også til bymarkedet. Jeg har både Legend-kittet og som sagt Kit OP og King Kongen. Og fordelen ved Legend-kittet er, at du sådan set kan teleport hver kvarter, tror jeg, det er. Og det betyder sådan set også, at du har en... Wow. Æv bæv. Jeg blev... rib. Nå, jamen så må jeg jo vende stærkt tilbage, når jeg, nu bliver vi sådan set også lige anholdt, fordi vi havde ulovlige ting på os, og der røg vores smaragder, og ej, rip, og det er jo typisk det her, det er jo sådan lidt rip, og jeg synes, det er lidt nederen, at vi bliver stok herinde. Nå, jamen der er ikke andet at gøre, end vi må sidde her og skide lidt, og så må vi så vente på, at tiden løber. Okay, så kom jeg altså ud af fængslet, og det var sådan set også tide. Og nu var planen sådan set, at vi skulle ind til casinoet, og det var ligesom lidt rip, at vi ikke kom derhen. Men vi kan lige tage et kig på John's Idol. Hvad det hedder... Fordi jeg er lidt spændt på, hvad man egentlig kan få for 3 millioner. Det vi har i banken, det er sådan set bare for at få de højst mulige renter. Så det var sådan set egentlig det, planen var med dem. Klik her for at se, hvad du kan købe. Så vi kigger på bils. Okay. Du kan få en Harley Davidson til 2,2 millioner. Du kan få en orange scooter til 1,7 millioner. Eller du kan få en 30 knaller til 1,2.
Lad os købe en Harley Davidson. Og vi har nogle penge tilbage. Men skal vi sige. Ej, det er 100% benzin tilbage. Det vil sige, der er faktisk også lavet benzin ting på. Og nu tænker jeg, at I tænker garanteret, Revanas, har du sådan der kører nu? Ja. Jeg har lige købt sådan en her, så det er spændende. Og I kan se oppe i toppen, der er min benzinbar. Og jeg tænker, hvis vi skal undgå at også tage for mange omveje, så tror jeg, vi tager den helt normale vej her. Jeg tror ikke, det koster penge og hvad det hedder at tanke endnu. Men det er ret fedt det her. Det tror bare, vi nyder turen hele vejen hen til casino. Jeg tror faktisk, det er faktisk hurtigt at løbe med buff. Men den kan simpelthen køre 80 den her, og den jeg ved faktisk ikke, hvordan vi kommer. Kan vi komme over på den anden side her? Kan vi komme over på den anden side her? Ja, tak. Og hvad det hedder, klik her for at vælge, hvem der har adgang til din nu spørger jeg dumt, ikke? Luk. Okay. Kan vi nej, det kan vi ikke. Okay. Du kan stå der. Men jeg ved ikke lige, hvordan vi samler dig op. Skal vi have en fri hånd, eller hvad? Skal vi ikke samle den op! klik her for at finde. Nå, nu står du der. Okay. Eller hvordan hvordan? Jeg har siddet og tænkt lidt på det, og den her, den vil bare ikke samles op. Det er lige meget, hvad jeg gør. Og nej, min Harley Davidson vil simpelthen ikke samles op. Men. Jeg tror, fra næste gang af, så finder vi ud af, hvad den her kan. Og så skal vi bruge en bruge masse guld og en masse poletter. Det tror jeg, planen næste gang er. Og indtil videre, så må vi finde ud af, hvad det hedder. Tilføj en person. Så skriver vi Mester Revenas. Kan jeg bruge den? Ja. Så kan jeg bruge min egen, min egen motorcykel. Det kunne jeg forvejen. Det er også lige meget. I hvert fald sige tusind tak, fordi I tog med det her afsnit. Det bliver sådan et irriterende kort afsnit, men sådan er det bare. Og vi må bare tage et afsnit til. Håber I nød den her lille tur herinde på Føgevæld. Hvis noget I gerne vil se mere, så husk at smide et like. Og så lad os se, om visningerne viser, at I vil se mere Føgevæld. Ja tak. Hej hej.